Art Study Online. Jeg vil gerne vise jer et tip omkring pensler, hvordan I vælger pensler og hvilke pensler I skal købe. Det er et mærke, som hedder Signet, og det er et utroligt godt mærke. Det er en svinehårspensel, som er en filbert model. Det er den måde, som hårene er slebet på. Det er også kaldet kattetunge på grund af formen. Og den kan både spidse, når du maler, der kan du lave meget præcise penselstrøg, og du kan også bruge den brede side, hvor du får meget brede penselstrøg. Så den kan lidt af det hele, og den er altså rigtig god. Så hvis jeg skal anbefale en pensel, som er god til oliemaleri, så er det Signet. Den er rigtig, rigtig god. Den bruger jeg altid til mine oliemalerier. En pensel, som jeg vil anbefale til akryl, det er Da Vinci. Det er en syntetisk pensel, og det er også igen formet som kattetunge, filbert. Det er vigtigt med gode pensler, og det er rigtig vigtigt at vaske den godt bagefter.